Ja, det virker. Ja, det er godt. Det er godt, det kan jeg se. Vi er kommet, så er alle kommet. Så kører vi cirka, så kører vi til klokken 5 cirka. 5:05 cirka. Og vi kører videre med neurologisk videnskabelig perspektiv på nervesystemet. Og det her er jo også et teoretisk perspektiv. Altså neurologisk videnskabelig perspektiv er også et teoretisk perspektiv. Så vi skal heller ikke bare sige det her, hvor vi skal være lidt skeptiske, men det er jo nogle ting, de har set i mikroskop og sådan noget. Men de har jo også nogle hypoteser. Og det er jo også en form for tro, men det er en meget sandsynlig form for tro, ikke? Men det er jo ikke 100% sandsynligt. Her har vi et billede af en neuron igen, med nogle med aksoner. Og så kan vi se, at der er elektriske impulser, som løber fra neuronen til nogle andre neuroner, gennem de her forbindelser, som er blevet lavet mellem neuronerne, og de bliver jo så lavet mellem synapserne på aksonerne og på altså til den nye neuron, ikke? De der synapser, så kan man se synapsen forstørret i højre der hjørne. Der er en neurotransmitter, der er nogle molekyler der, og så er der en receptor på neuronen, og så sker der en elektrisk potentiale mellem receptoren og neurotransmitteren. Og vi skal huske på, at vi har ca. 30.000 millioner af de her i vores mikrokosmos. Nerveceller, ikke? Nerveceller. Sådan ser det ud i hjernen, det generelle neurologiske ledningsværk. Det her er faktisk ekstrakt fra et lig, hvor man har isoleret det neurologiske ledningsværk i hjernen, der kan man simpelthen se, hvordan de her aksoner ser ud. Så det er jo noget konkret, håndgribeligt fysisk, vi kan tage og se. Og så kommer der en lille animation af, hvordan det ser ud. Der har vi aksonerne igen, de her blå, der er her. Det er de der neuroner, ledningsværket. Det er meget besværet, ikke? Kan I se? Så zoomer den ud lige så langsomt. Så har vi det der. Er det ikke fantastisk? Jeg vil lige se, om jeg kan lave en langsom gengivelse af den der. Det vil jeg ikke. Så spiller vi det lige igen. Så det er ledningsværket. Det neurologiske ledningsværk. Så
som I kan se, der er næsten ligesom fiberoptisk ledning, og der er masser af ja, de her, inde i de der ledninger, ikke? Masser af forbindelser. Og så er I ligesom organiseret sine bunder der, så viser det de et bund der, og et på den anden side af hjernehalvdelen. Og så får vi hele ledningsværket i hjernen. Sådan ser det altså ud ifølge neurologisk videnskabelig perspektiv eller teoretisk perspektiv. Det er jo en animation det her, men den er jo baseret på, hvad de observerer. Jeg kunne godt tænke mig at se, hvordan Martinus' ledningsværk ser ud. Ikke? Det er jo højst individuelt, hvordan man har opbygget sit nervesystem. Ja. Ja, så vil jeg tage et spørgsmål senere, ikke? Skriv det ned. Jeg vil gerne et spørgsmål, men bare senere. Så vil jeg læse stykke 223, 24 og lidt af 25, hvor Martinus beskriver det her hjerne- og nervesystem. Vi er her blevet bekendt med, at jordmenneskets såkaldte fysiske tilstand i virkeligheden slet ikke er rent fysisk, men udgøres af en kombineret åndelig og fysisk funktion, og at den rent fysiske tilværelse i virkeligheden kun findes hos de allerførste stadier i dyreriget, hvor væsenerne endnu kun kan opleve livet i form af udefinerede behags- og ubehagsfornemmelser, og dog er denne også indtil en vis grad baseret på åndelig energi, i det instinkt og følelsesenergien jo udgør åndsenergier. Når den jordmenneskelige tilværelse ikke desto mindre almindeligt opfattes som en fysisk tilværelse, skyldes den omstændighed, at jordmenneskets dagsbevidsthed endnu kun bæres af dets fysiske legeme, hvilket vil sige tyngdelegemet, som igen ved dets forbindelse med følelseslegemet fosteret kun er basis for dets fysiske sanser, overfor hvilke den åndelige verden jo er absolut usynlig. Men da den åndelige bevidsthedsfunktion hos jordmennesket endnu må henregnes til at være i sin første spæde vorden, i det dets åndelige legemer endnu ikke kan bære bevidstheden, mens den fysiske bevidsthedsfunktion hos samme væsen derimod er på sit højeste, og bevidstheden bæres af dets fysiske legeme, overdøver denne fysiske tilværelse, så at sige dets spæde åndelige tilværelse. Og det er i henhold til dette kontrastforhold, at åndsoplevelserne af jordmenneske kun bliver oplevet eller opfattet som tanker eller tankebilleder, mens de i virkeligheden er lige så realistiske genstande som de fysiske eller materielle genstande. Det synes jeg var lidt interessant at læse det første gang. Skal jeg læse det igen? Okay. Og det er i henhold til dette kontrastforhold, at åndsoplevelserne af jordmenneske kun bliver oplevet eller opfattet som tanker eller tankebilleder, mens de i virkeligheden er lige så realistiske genstande som de fysiske eller materielle genstande. Det er også at sige, når vi har tanker, så er det faktisk en genstand, men vi kan bare ikke se en genstand på et åndeligt plan. Ikke? Det er derfor mange siger, at tanker er ikke toldfri, men at det er en genstand, der er noget værd, når vi har en tanke. Men når disse åndelige genstande af individet således ikke bliver opfattet som lige så realistiske som de fysiske, skyldes det altså den omstændighed, at dets åndelige legemer endnu ikke er lagt frem til en sådan kulmination på de åndelige tilværelsesplaner, som dets fysiske legeme netop er bragt frem til på det fysiske plan. De fysiske oplevelser må derfor nødvendigvis komme til at dominere det pågældende væsens bevidsthed. Og så længe åndslegemerne endnu ikke kan bære dets bevidsthed, føler det sig et
med sit fysiske legeme og mener, at alle dets funktioner er henhørende under dette. Men sagen i virkeligheden jo er denne, at hele dets bevidsthedsfunktion udgøres af en i kraft af forskellige legemer udløst reaktion mellem de forskellige kosmiske grundenergier. Jordmenneskets mest fundamentale legeme udgøres således af dets fysiske legeme. Og så kommer det interessant. Gennem hjerne- og nervesystemet er dette legeme forbundet med de åndelige legemer, derfor jordmenneskets vedkommende altså kun fremtræder i fostertilstand, og gennem hvilke dets åndsfunktioner udløses. Da alle åndsfunktioner er af elektrisk natur, kan de kun komme til fysisk udløsning eller reaktion gennem et lednings- eller antennesystem. Et sådan system har individet netop i sit hjerne- og nervesystem, da dette system består dels af fysiske energier og dels af åndsenergier, kan det indstilles til forskellige grader af finhed og derved bringes til at sættes i kontakt med tilsvarende grader af fysiske eller åndelige energier eller energibølger. Dette vil igen sige, at individet gennem sit hjerne- og nervesystem bliver i stand til at komme i kontakt med reaktionen af den vekselvirkning mellem dets legemes kultur og grundenergierne, der er den uundgåelige basis for dets manifestation eller oplevelse af livet. Denne reaktion vil altså være betragtet som en udløsning af elektriske energibølger, som passerer gennem hjerne- og nervesystemet. Så længe disse passerer de fysiske dele af nævnte system, er de identiske med individets behages- eller ubehages fornemmelser. Men da jordmennesket jo ikke bevidst kan følge sine fornemmelser eller disse elektriske bølger længere end netop ind i hjerne- og nervesystemet, i det disse efter at have passeret den fysiske del af dette, fremtræder i åndelig renkultur, og herefter kun vil kunne opleves med åndelige legemer, og disse legemer hos nævnte individ kun befinder sig på fosterstadiet, kan samme individ således ikke opleve reaktionerne eller de elektriske bølger som realistiske fysiske fornemmelser længere end netop ind i den fysiske del af hjerne- og nervesystemer. Men hinsides nævnte del fortsætter de elektriske bølger som ikke fysiske, og vil da af det pågældende individ kun kunne opleves i forhold til, som dets åndelige legemer netop er udviklet til at kunne reagere over for disse bølger. Men gennem disse legemer bliver de nævnte bølger ikke oplevet som fysiske fornemmelser, men derimod som åndelige fornemmelser, hvilket igen jo er det samme som tanker eller tankeklimaer. Hjerne- og nervesystemet udgør således individets port ind til den åndelige verden. Alt eftersom jordmenneskets åndelige legemer endnu er uudviklet, vil det altså være offer for den overtro, at porten eller hjerne- og nervesystemet er årsag til dets åndsfunktioner, og er således endnu ubevidst i åndslegemerne eller de faktiske forhold. Nævnte overtro bliver yderligere stimuleret af den omstændighed, at der i porten til den åndelige verden findes små, særlige åbninger for de særlige arter af elektriske bølger, hvilket altså igen vil sige, at der i hjerne- og nervesystemet findes særlige centre eller komplekser for de forskellige åndsfunktioner. Det førnævnte væsen vil altså være offer for den illusion af tro, at disse særlige centre eller komplekser er selve årsagen til funktionerne, mens de i virkeligheden kun udgør særlige indstillingsorganer for fysisk afsendelse og modtagelse af de tilsvarende særlige åndelige energibølger eller vibrationer. Altså hjernebølger, det skriver han ikke, men det er hjernebølger, ikke? Det er det, vi kan måle. Det kommer vi ind på lidt senere. Ligesom antennen ikke er årsag til den musik eller det foredrag, der gennem et til denne knyttet radioapparat modtages, men kun udgør et center, gennem hvilket musikkens eller foredragets elektriske form kan modtages og bringes videre til apparatets andre centre,
og der blive omsat til sin oprindelige form, således at hjerner og nervesystemet absolut heller ikke årsag til dette, eller helt gennem samme system forekommende synlige manifestation, men kun udgørende et afsender- og modtagersystem for reaktionerne, velmindeligvis lemskultur og grundenergierne i form af elektriske bølger, hjernebølger, siger jeg, det siger Nick her. Ligesom modtagelsen eller afsendelse gennem et radioapparat bliver disharmonisk, hvis der er noget i vejen med de enkelte dele af dets tilbehør, således bliver reaktionsforplantningerne gennem hjerne- og nervesystemet naturligvis også disharmonisk, hvis der er noget i vejen med de særlige centre eller komplekser i nævnte system. Sådanne disharmonier i væsenets bevidsthed kendes i den daglige tilværelse under begreberne sindssyge, åndssvaghed og lammelse. Og så lige den sidste del her, stykke 225. Det fremskredne dyrs og jordmenneskets bevidsthed udgør således af en delvis fysisk og delvis åndelig natur. Ligesom vi tidligere påpegede, at planten var instinktvæsenets underbevidsthed, og at samme væsen gennem denne underbevidsthed udviklede evner, der skulle gøre denne til dagsbevidsthed og derved afstedkomme sit ophavs indtrædelse i dyreriget, således har vi nu påpeget jordmenneskets tankefunktioner og åndslemmer, som udgørende dette væsens underbevidsthed, med vis forvandling til dagsbevidsthed, samme væsen træder ind i det rigtige menneskerige. Hvad bog er det? Det er bog 1. Så han siger om nervesystemet, at det er afsender- og modtagersystem. Det er simpelthen antennen. Så her ser vi antennen. Og vi har også noget, som hedder et retikulær aktiveringssystem, og det er sidder på hjernestammen, og det er det, der sender alle sansimpulserne videre til storhjernen. Når det bliver sendt videre til storhjernen, så bliver vi bevidst om det. Så bliver det dagsbevidst. Hvis det ikke bliver sendt videre, så er det underbevidst. Så er vi ikke bevidst om det. Så her kan vi se storhjernen aktivitet. Det kan være en, der sidder og læser en bog, og så lige pludselig, aha, nu forstår jeg. Så kommer der en eller anden elektrisk bølge. En hjernebølge. Og I kan se, at det kommer ligesom i bølger. Det er ikke konstant, at der er strøm hele tiden. Det er ligesom, hvad man ser på havet. Så er det lidt afslappet der, så tænker man ikke rigtig mere. Det er lidt bølger. Aha, nu skal jeg lige læse det her. Nu tror jeg, jeg har fundet det. Da. Men det er jo så, vi skal huske på, at det er antennen, den var skabt igen. Ikke? Det er antennen, modtager afsendersystemet for de her energibølger, som jo også er åndelige. Det er mig, der siger piv. Er det? Er der piv i... Ja, der er lige. Er der lidt piv? Vi kan se her igen. Det er det vigtige system, vi har, nervesystemet. Det er det ene system, der er totalt indkapslet i knoglen. Meget, meget beskyttet. Ja, det er jo sådan lidt mere symbolisk. Sådan ser det jo ikke ud med elektricitet, men det lyder sådan ud igen. Det er perifært nervesystem. Det er autonome nervesystem der.
det synes at være det parasympatiske og sympatiske nervesystem. Det er jo det, der aktiverer musklerne og organerne til at kunne bevæge sig. Og øjnene er også en del af nervesystemet. Det er også forbundet. ja. Så har vi noget, der hedder vagusnerven, som bygger bro mellem det autonome nervesystem og centralnervesystemet. Kan lige læse det her. Igen, der er de her fem nervesystemer, altså gedehjernen, kamp, flugt, frys, der er mange. Det er jo overlevelsesnervesystemet, det er ligesom et gear på en bil, ikke? Der er forskellige gear på en bil. Så er der parasympatisk, der er ingen fare på færd, det er hvile, parring, fødeindtagelse. Så er der fordøjelse, det er enterisk nervesystem, og til dels vagusnerven. Men vagusnerven er broen mellem det autonome og det centrale nervesystem, ikke? Det kommunikerer simpelthen frem og tilbage mellem de her to systemer. Det er associeret med fortiden og fosterets integrationsproces. Det går simpelthen ind og slapper alle organerne af, hvad vagusnerven gør, ikke? Hvor det autonome nervesystem går ind og gør organerne og musklerne klar til at løbe og kampe og løbe væk fra fra og sådan noget. Ikke? Det er stressende. Det kan være stressende hele tiden at være det autonome nervesystem. Og vagusnerven er mere sådan beroligende. Det beroligende organ. Og vagusnerven kommer simpelthen fra hjernestammen. Også der, hvor det retikulære aktiveringssystem sidder. Altså den, der filtrer det slags filter eller net, der filtrerer alle sansimpulserne ind. Og så når vi videre til storhjernen eller ikke, ikke? Hjernestammen der. Kom igen på hjernestammen i dag, bare roligt. Så, men det er vigtigt, og hvis man skal studere for eksempel, at være centreret i sit nervesystem, og så at være tryg, for ellers så er man, bliver man hele tiden distraheret af sit autonome nervesystem. Ikke? Og så vil jeg lige læse lidt om vagusnerven. Vagusnerven er de to meget lange kranienerver, der strækker sig fra hjernestammen og ud til alle organerne. Vagusnerverne er ledningsværk gennem en lang række af signaler til og fra hjernen, og de er ansvarlige for en række instinktive reaktioner i kroppen. Vagusnerven kaldes også for kranienerve X, da det er den 10. kranienerve, eller for vandringsnerven. Der er en del forskning til rådighed omkring vagusnerven, da det er en ret fascinerende kranienerve. Vagusnerven er latin for vandring, hvilket er en nøjagtig beskrivelse, i det denne nerve kommer ud fra bagsiden af kraniet og bugter sig blødt ned i maveregionen med nerveforgreninger til ører, halsområdet, hjertet, lungerne, mave og andre kropsdele. Vagusnerven ruter og leder indkommende information fra nervesystemet til hjernen for at give oplysninger om, hvad kroppen gør, og den sender også information ud, der regulerer en række refleksreaktioner. Vagusnerven hjælper med at regulere hjerterytme, styre muskelbevægelser, holde vejrtrækningen i gang og med kroppens kemi. Den er også ansvaret for at holde fordøjelseskanalen i orden. Sammentrækker musklerne i mave og tarme under fordøjelsesprocessen. Og
for at sende oplysninger tilbage om, hvad der bliver fordøjet, og hvad kroppen får ud af det. Når vagusnerven stimuleres, er virkningen ofte en reaktion i hjerterate eller ind- og udåndingsfrekvens. I nogle tilfælde kan overdreven stimulation medvirke, at visse personer kan opleve noget, som kaldes et vaskulær vagalt respons. En svag eller let koma forårsaget af for lav puls og blodtryk. Det vil sige, at hvis man stimulerer så meget, man slapper så meget af, at man går i koma næsten. Ikke? Så det er en ret effektiv nerve til afslappning. Selektiv stimulering af denne nerve er også brugt i nogle lægelige behandlinger. Det ser ud til, at vagusstimulation gavner mennesker, der lider af depression, for eksempel. Og under tiden anvendes vagusstimulation også til behandling af epilepsi. Kunne du pege på, hvor den var på billedet? Ja, det kommer nogle flere. Okay. Vagusnerven vandrer fra hjernestammen til lægemets organer for at berolige dem. De sympatiske nerver fra rygraden forbinder sig til organerne for at producere stressaktivering, når der opstår nødsituationer eller høj aktivitet. Det er altså det sympatiske nervesystem, ikke? Det autonome nervesystem. Det laver stressaktivering. Vagusnerven beroliger organerne. Stimulering af vagusnerven lukker for inflammationsaktiviteten i organernes celler. Dette hjælper på immunsystemets aktivitet og generel kropsfunktion. Beroligende og afslappende aktiviteter stimulerer vagusnerven til at udsende, til at udbrede denne helbredende virkning. Så I kan se vagusnerven der til venstre, forbundet med at den er gule, forbundet til alle de lyserøde organer. Ikke? Det er lidt svært at se det her, synes jeg. Ja, den er lidt grønne. Den er grøn. Nå, den er til venstre. Der er højre. Den anden venstre. Den venstre her. Den... Kan man bedre se det på det andet billede? Ja, men det er ikke... Altså, til højre kan I se det parasympatiske og det sympatiske nervesystem. Ikke? Ja, det er det stressorganer. Og så den anden, den beroligende. Men det virker så, vagusnerven virker som bro mellem det autonome nervesystem og centrale nervesystemet, ikke? Det er altså en lidt mere overskuelig tegning af den. Forskning indikerer, at stimulering af vagusnerven kan have en række helbredende fordele. Kunstig vagusnervestimulering gennem elektriske impulser fra indopererede apparater har vist lovende resultater i lægevidenskaben. Men naturlige vagusnervestimulation via forskellige typer af meditative, vejrtræknings- og yogalignende aktiviteter har også vist lovende sundhedsfordele uden kunstige vagusnervestimulerende metoders indtræk. Det vil sige, at hvis man laver sådan nogle langsomme bevægelser med åndedræt og sådan noget, så kan man stimulere sin vagusnerve. Eller også hvis man, altså, der står meditation her, men altså, Martinus definerer meditation som bøn, ikke? Så kan vi så lægge to og to sammen, det vil sige, at man bruger bøn, så stimulerer man faktisk sin vagusnerve, og så bliver man mere afslappet og beroliget af organerne. Altså, at der er en helbredelsesproces, der bliver sat i gang der, ikke? Ifølge neurologisk videnskab. Ja, vi skal huske på, at det er et teoretisk perspektiv, derfor rådfører altid en læge angående behandlingsmetode, hvis du er under lægelig eller psykiatrisk vejledning. Her har vi igen et lidt andet perspektiv. Jeg ser hjernestammen, og det er sådan et mere symbolsk, det er ikke anatomisk korrekt, men fra hjernestammen er der altså, at vagusnerven forbinder alle organerne i hjernestammen. Ikke? Og det er så et aspekt af nervesystemet. Hvordan relaterer det så til de her tankeklimaer, som vi var igennem før, og hvordan relaterer det til hjernebølger?
Vi kan sige, at de tanker, tankeklima, som vi har til rådighed, det er igen afhængigt af vores udviklingstrin. Hvis vi forestiller os, at vi er her, så har vi til rådighed de her forskellige tankeklimaer. Det vil sige, at vi kan indstille vores nervesystem på de her forskellige tanker. Ikke? Hvis vi er her, så kan vi indstille vores nervesystem på de her typer tanker. Tanker, det er, ifølge Martinus, han siger, at tanker er børn af længsel. Det vil sige, at børn er ubegæret. Det er ubegæret, som skaber tankerne. Ubegæret er det, som er tættest på exit. Det er det, som er tættest på vores evige jeg, uden at være vores jeg. Så vi kommer ikke tættere på jeget end ubegæret. Når han så siger, at tankerne og børn er ubegæret, så er tankerne faktisk ret tæt på vores jeg også, ikke? Altså på evigheden, på stillheden. Men igen, jeget er stillheden, tankerne er bevægelse. Tankerne er, bliver reflekteret i vores nervesystem som hjernebølger. Altså, vi kan se, hvilke tankeklimaer vi har i vores bevidsthed, hvis vi kunne måle på vores nervesystem og se, hvilke tankearter vi har. Men de kommer jo bølger, så det er ikke sådan, at vi har de samme tankearter hele tiden. Det er simpelthen en proces. De kommer i bølger. Så man skal ligesom måle over en lang stykke tid, og så kan man ligesom se en proces i de her tanker, hvordan de kommer i bølger af vores nervesystem. Det gør man ved noget, som hedder hjernebølgeforskning. Man kan simpelthen måle frekvensen af de her elektriske energibølger, som Martinus taler om. Og det kan man måle. Og så kan man optage det på en computer, og så kan man se processen. Og man kan, det er en bevægelse, så de ændrer sig hele tiden, hjernebølger. Så jeg vil prøve at læse noget op, hvad en hjernebølgeforsker, hun har studeret sikkert hjernebølger 30 år, hun skriver det her. Hver en tanke eller følelse bevirker en elektrisk aktivitet i nervesystemet, der kan måles som hjernebølger. Bevidsthed er ikke begrænset til hjernen. Snarere, bevidsthed er en sammenblanding af vores aspekter, af alle vores aspekter, tankerne, følelserne, kroppen og sjælen, der alle indvirker på hinanden. Hjernebølger forårsager kaskader af tanker og følelser i kroppens elektromagnetiske energifelt eller aura, der udstråler i det fysiske rum, hvor det påvirker bevidstheden af alt, hvad det kommer i berøring med. På samme måde bliver hjernen og vores aura påvirket af vores omgivelsers energier. Vi kan se hjernebølgemønstre live på en unik elektroencefalograf, kaldet en mind mirror, bevidsthedsspejl. Forskellen fra andre elektroencefalografer gør mind mirror bevidsthedsspejlet, det er den monitorerer, måler og visualiserer en brugers bevidsthedsfrekvenser. Den producerer et kontinuerligt billede af hjernerytmer, der kan jagtages og forstås af den praktiserende under en elektroencefalografisk træning og bruges til at lede brugeren ind i en optimal opmærksomhed, hvilket eksisterer i afklaring og udvikling af brugerens bevidsthed. Denne opmærksomhed kan inddeles i fire bevidsthedskategorier: beta, alfa, theta og delta. 14 horisontale frekvensbarer for hver hjernehalvdel viser hastigheden eller vibrationen af tankerne.
Udslaget af hver bar viser frekvensens amplitude eller signalstyrke. Så vi kan altså se de her 14 barer her, ikke? Fra 0 frekvens her, så kommer den til 0,75, 1,5 og så videre, højere og højere frekvens, op til 38, som er det højeste, det måler her, ikke? Vi har beta-bølger, alfa-bølger, delta-bølger og theta-bølger. Det er det, man kalder. Men det er altså bare frekvenser af de her elektriske impulser i vores nervesystem. Ikke? Vi har dagsbevidstheden heroppe. Når vi har beta-bølger, så er vi dagsbevidst om nogle ting. Alt det, der er hernede, det er underbevidstheden, og det er ubevidst. Og Martinus kalder det også nærbevidstheden. Det er det åndelige. Det er det, vi ikke er bevidste om. Det betyder ikke, at det ikke eksisterer. Men vi er bare ikke bevidste om det. Men vi kan altså måle det. Og hvis vi så har alfabølger, så kan vi blive bevidste om det, fordi alfabølgerne er broen mellem det dagsbevidste og det underbevidste. Så kan vi blive bevidste om det åndelige, eller det, der er ubevidst. Og det er det, der er udviklingen ifølge Martinus. Vi skal blive bevidst om det åndelige, ikke? Det er retningen på udviklingen for mennesker. Så det er sådan en bevidstgørelsesproces. Og vi kan sætte os ned praktisk og håndterligt, og vi kan putte den her på vores hoved, og så kan den måle vores hjernebølge. Det er hende her, Judy Pennington, som jeg lige har læst fra hendes bog, Your Psychic Soul, den fra 2012. Og så hun har trænet med hende her, som hedder Anna Weiss. Hun har skrevet nogle bøger i 1998 og 2000. Meget interessant hjernebølgeforskning. Og hun har så trænet med ham her, Maxwell Cade, som opfandt Mind Neuron i 1974 i London. Og han skrev en bog i 1980, som hedder The Awakened Mind, og det er baseret på forskningsresultater ved London Universitet. Han har rigtig mange forskningsresultater, utrolig mange tusindvis af timer med folk, som er tilsluttet den her Mind Mirror bevidsthedsvej. Her kan vi se en i 80'erne. Der er en, som er tilsluttet. Vi kan se, vi har de her barer, der går ud igen, ikke? Højre og venstre hjernehalvdel. Og så er hun tilsluttet heroppe med en elektrode som mål. Den sender ikke strøm ind i hjernen, men den måler bare, hvad der er. Så måler den der, og så kan du sidde og se live på de forskellige frekvenser. Så kan du simpelthen sidde og se i dit antennesystem, modtager afsender system, hvad er der for nogle frekvenser, hvad er der for nogle energibølger, som går igennem mit hjernesystem. Ja? Og så her er der nogle studerende, som sidder og praktiserer. De har måske fået en invitation eller en bøn eller et eller andet, så de skal gøre, og så se, hvordan, om det har en indvirkning på deres hjernebølger. Så er det så blevet lidt mere udviklet i dag, hvor man kan få en lille kasse med USB-stik, og så kan man lige stikke ind i computeren, og så kan man så se det på sin computerskærm. Så kan man sidde derhjemme og eksperimentere. Vi har altså de her fire primære hjernebølgekategorier. Beta. Beta, det er normal bevidsthed. Altså normal dagsbevidsthed. Intellektets udarbejdede verbale, lineære og logiske tanker. Det er beslutningstagen, analysering og listelavning. Hvis vi har for høj beta, så producerer vi stress, angst og panik. Så er det simpelthen ved at blive traumatiseret. Det er for højt. Vi har for meget beta, ikke? Det er den der
fight, flight, freeze, kamp, flugt, frys nervesystem, ikke? Sympatisk nervesystem. Så har vi alfa. Alfa, det er broen mellem dagsbevidstheden og underbevidstheden. Det er en afslappet, sansende opmærksomhed, vi ser i skiftet fra den ydre til den indre verden. Dagdrømme, let meditation, visualisering. Det er også, når man er ude i naturen, den der rummelighed, når man går og kigger på naturen hele tiden, det genererer også alfa-bølger. Også de fleste mennesker producerer alfa-bølger, når de lukker øjnene. Hvis I er med på et eksperiment lige et minut, så hvis I alle sammen prøver at lukke øjnene, hvis I ikke har lyst til at lade være, men hvis I prøver at lukke øjnene, og så kan I mærke, om der er sket et skift i jeres bevidsthed, om der er nogle tanker. Og hvis I så prøver at slappe af i den bagerste del af tungen, bare slappe af. Og der er mange lag afslappning, hvis I bare bliver ved med at slappe den af. Som yoga, det er sådan et stræk, når man slapper af i bagsiden, bagdelen af tungen. Og så prøv at se, om det har en indvirkning på jeres tanker. Teoretisk set, så kan I godt åbne med det, når I har lyst. Teoretisk set, så kan man faktisk slappe så meget af i tungen, at man ikke har nogen tanker. Fordi at tungen er neurologisk forbundet med tale, og tale er en verbalisering af tanker. Så hvis du er så afslappet i din tunge, at du ikke kan tale, så indvirker det biofeedback på dine tanker, så du ikke tænker. Så hvis du har masser af tvangstanker og sådan noget der, så du prøver at slappe af i din pause med din tunge og sådan noget der, så kan du faktisk komme ind i tilstand, hvor der ikke er nogen tanker. Så er der fravær af tanker. Og ham der, vi så før, Maxwell Cade, han definerer fraværet af tanker som meditation. Plus at man ikke bevæger sig. Fraværet af tanker plus fraværet af fysisk bevægelse. Det definerer han som meditation. Og det er alfa er så frekvensbro mellem beta og theta. Altså mellem det dagsbevidste og det natbevidste. Eller mellem det fysiske og det åndelige. Så har vi theta her mellem 8 og 4 hertz. Det er langtidshukommelsens underbevidsthed, drømme, rapid eye movement, søvn, healing af følelser, intuition, kreativitet, åndelig indsigt, sjælens bevidsthed. Og det her er jo altså hjernebølgeforskningsterminologi. Det er jo ikke Martinus-terminologi, men de bruger måske intuition på en anden måde, end Martinus bruger intuition. Så det, vi skal bare lige huske på, at vi er hjernebølgeterminologi, og ikke Martinus-åndsvidenskabelig terminologi i øjeblikket i hvert fald. Men der er jo en vis overlapning mellem neurologisk videnskab og åndsvidenskab. Her har vi så deltabølgerne, det er så nede i bunden, tættest til 0 frekvens. Det er det personligt ubevidste. Det er åbning til universal bevidsthed. Det er dyb, restaurerende, drømmeløs søvn. Empati. Det er en slags radar, der scanner omgivelserne og psykisk indsamler information og energi. Og de her fire typer hjernebølger, alfa, beta, alfa, theta, delta, de eksisterer jo så sideløbende med hinanden, ikke? Ligesom tankeklimaerne på tankeklimasymbolet eksisterer sideløbende med hinanden, altså parallelt, simultant, og kommer i bølger, ikke? Afhængig af bevidstheden, hvad det er for nogle, hvad hvilken tilgang vi har til bevidsthed eller tankeklima.
Og så holder vi en pause til 4:15, og så går vi lidt mere i detaljer i de forskellige hjernebølgekategorier efter pausen. Det tager cirka en halv time, og så kan I stille spørgsmål. Dem, der har lyst til at blive, eller også kan I bare gå til valget, ikke? Klokken 18. Så vi mødes igen om 4:15.